Holger. Holger, synes du, at jeg er en god sælger? Ja, så du vil have noget for den. Ved du hvad, Stella? Du kan sælge hvad som helst. Ja, og ved du hvad, det er lige netop det. Synes du, at Pølsemogens han virkelig havde brug for den firehjulstrækker til hans pølsevogn? Jamen, det var da fint. Ved du hvad? Nu kan han sælge pølser syd for Tyrol, hvis han vil. Hvad med Tina Michelle? Hun kommer der aldrig af med det studielån. Nej. Til gengæld så bliver hun den eneste sygeplejerske med en 18-fods campingvogn. Ved du hvad? Kan du ikke lige hjælpe Buller med at hente nogle drikvarer nede i kælderen? Se, hørende her, så skal det nok gå alt sammen. Ja, her er de. Buller. Nu når Stella hjælper Buller med noget, så kunne Buller måske hjælpe Stella med noget. Ja, Buller giver Stella lussing, ja. Stella hjælper Buller, Buller hjælper Stella. Kom, slå her. Ja, kom nu. Ja. En gang til. Undskyld, Tina Michelle. Undskyld, Pølsemogens. Sig, jeg er en slem pige. Jeg er en slem pige. Så, Buller, så gør vi lige det samme igen, bare med den her, ikke også? Det er meget bedre. Så, værsgo. Så, og så slår du til. Straf mig. Ja. Stop. Stop. Ja. Hey, du skal fortsætte. Kom. Ja, kom. Stop mig. Stop mig. Ja, stop. Stop. Altså, Buller, når jeg siger stop, så skal du fortsætte, okay? Buller stopper! Buller stopper! Holger! Jeg skulle bare sige, at nu skal vi alle sammen synge Nu er det jul igen. Ja. Altså, ligesom vi plejer. Buller hjælper Stella. Ja. Og Stella hjælper Buller, kan jeg sige. Ja, men Holger, vi ses deroppe. Jamen, det er jo. Buller. Ja. Buller stopper! Stop, ja! Ja, det er godt, Buller!